Ej, jeg er altså lidt nervøs, fordi prøv at forestille jer, at man skal styre de her fire gutter på én gang. Så nu stiller jeg lige det her først. Ikke? Fordi jeg kender dem alle sammen. Jeg har skrevet bøger med dem alle sammen. Jeg er journalist og forfatter og har skrevet 12 bøger og flere af dem her med de gode herrer. Og inden at jeg skal give ordet til dem, fordi så ved jeg, så får jeg det aldrig igen, så vil jeg jo godt lige prøve at putte lidt flere ord på det, som Allan her han lige sagde. Kan I høre mig alle sammen også nede bag? Ja, godt. Fantastisk. Og selvom jeg har skrevet bøgerne med dem, så må jeg hellere lige huske min seddel, fordi vi skal jo starte rigtigt, og jeg skal jo starte med den ældste først, ikke? Hvem kan det være? Så sætter jeg mig. Ove Dahl, du gik på pension. Ja, det tror jeg ikke vel, men det er mig, der er ældst. Man kan jo ikke se det. Nej, man kan ikke se det. Jo, kan I høre, Ove? Vi er nogen, der godt kan se det, Ove. Ja. Jeg kan allerede se nu, ikke? Sikke en opgave, jeg har her, altså. For søren da. Nå, Ove, du gik på pension i sommeren 2011, efter at have været 40 år i politikorpset, og de sidste 8 år var du drabschef ved Københavns Politi. Det er jo blandt andet også Ove, der var med til at efterforske Amagermanden. Du var de mest omtalte drabsager i nyere tid, og i samarbejde med mig har vi udgivet 4 bøger. 2 af dem er også sammen med Kurt Grav, som også står her på scenen. Så lad os lige give Ove en hånd. Hey. Ja, og hvem er så den næste? Altså, der er en, der har fødselsdag på mandag. Det kan vi jo godt starte med. Ja, det var Kurt. Han bliver, du bliver 73 på mandag, men du er stadigvæk 72. Så er vi lige gamle igen. Og du gik på pension i 2010, efter at have været 36 år ved politiet. Deraf i de 27 år ved Rigspolitiets rejsehold. Du har været efterforskningsleder i en lang række opsigtsvækkende og tunge drabsager i både Danmark og udlandet. Du har også skrevet 4 bøger, og der er 2 af dem er sammen med Ove Dahl. Ja, lad os give dig en hånd også. Ja, nu bliver det svært. Nu har jeg faktisk lavet rod i det her, fordi nu kom der en, der var lidt yngre. Så tager vi her. Ja. Skal jeg overtage det? Ja, det er det. Det kan godt være, at du skal det. Bent, tidligere drabschef, 71 år. Ja, ja, det kan man godt sige. Bent Især Nielsen, tidligere drabschef for Rigspolitiets rejsehold, og du har i det hele taget i din karriere haft rigtig mange chefstillinger, blandt andet ved Frederiksberg Politi, Københavns Vestegns Politi, Bagmandspolitiet og Nordsjællands Politi, hvor du var politiinspektør, da du gik på pension i 2021 efter 44 år i politiet. 2018. Nå, okay, 2018. Ja, ja. Men du har skrevet 4 bøger. Ja. Og alt det her med bøgerne, det vender jeg også tilbage til, for dem kan I selvfølgelig gå ud og købe og få signeret her bagefter. Men vi mangler jo lige Benjamin her. Ja! Yeah. Jens Møller Jensen, du er 63. Det er rigtigt. Ja, nu bliver man jo helt nervøs for, om man har et eller andet forkert her på sedlen. Du gik på pension i 2011. Nej, der overtog jeg efter Ove Dahl. Det er nemlig rigtigt. Jeg skulle bare se, om du var frisk. Du gik på pension i 2019 efter 38 år i politiet. Han blev smidt ud, det som jeg gjorde. Det er rigtigt. Og Jens Møller Jensen kender I blandt andet fra Ubåds-sagen og flere andre fra afdeling for personfarlig kriminalitet. Der havde du rigtig mange forskellige sager. Krudtønden blandt andet også, ja. Og du startede ved politiet i 81. Så du har været 38 år ved politiet. Du har udgivet en bog. Ja, indtil videre. Nå. Men det er jo sådan, at nu er min taletid garanteret gået. Det vil de 3-4 mænd her tænke, at nu har hun sagt nok. Og vi har jo bedt om, at I forberedte nogle spørgsmål. Det kan også være, at der ikke er nogen spørgsmål. Så er der også nogen, der er blevet sendt ind på forhånd af Krimimessen. Så dem har jeg selvfølgelig med i min lille skål hernede. Men skulle vi starte med at se, om der var nogen her i salen, der var et spørgsmål? Så er det bare op med lappen. I bliver ikke anholdt? Eller måske. Ja, måske. Ah, I er alligevel lidt generet. Nå, men så kan jeg da starte med at fortælle noget, for jeg er jo den ældste. Vi skal jo videre. For cirka en halvanden måneds tid siden, der stod Kurt Grav og jeg på en scene oppe i Nordjylland i Tors. Det ligger lidt uden for Hjørring. Og det var egentlig sådan en håndboldhal, hvor de havde bygget sådan en intermistisk scene med nogle paller og nogle brædder og nogle forskellige andre træelementer, og så havde de smidt sådan et eller andet tæppe hen over.
Og Kurt og jeg, vi startede, og det gik rigtig godt den første halve time, og så skulle jeg lige ned og hente en tår vand dernede. Og der var sådan oppe i 1,5 meters højde, så trådte jeg ud over kanten, der hvor jeg troede, der var en trappe ned. Det var der ikke, så jeg lavede sådan et forlæns rullefald ned på det der gulv, og så bankede jeg hovedet ind i nogle bordben dernede bagved, og fik en lang flænge i baghovedet. Men Kurt, han kørte selvfølgelig bare færdig, mens jeg blev kørt på Jørgens sygehus. Så fik de jamen, der blod. Jeg vil bare fortælle det, inden Stenhund fortæller det. Ja, ja, men så fik de da også blod. De fik gang, set noget blod, det gjorde de. Ja. Nå, men gav det anledning til noget, gutter? Nej. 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 Skal vi lige se her. Henrik, han har et spørgsmål til Bent Især Nielsen. Hvem dræbte Olof Palme, tror du? Altså, jeg har bare trukket det op for den her. Det, men det er, fordi de siger, at du ved alt. Ja, det viser da spørgsmålet. Det ved jeg ikke. Nå. Jeg kender teorierne. Jeg arbejder tæt sammen med nogle af de svenske kolleger. Jeg har været på kurser i udlandet med svenske kolleger, der har været på Palmesagen. Og jeg har også set og læst det meste omkring det. Og som I sikkert ved, så her sidste år, der meddelte svensk politi og anklagemyndighed, at de anså sagen for opklaret. Og det er ham, de kalder Skandiamanden. Jeg tror, det var Leif Persson. Nej, det var ikke Leif Persson. Jeg tror, det var... Om det er ham, det ved jeg ikke. Men I ved jo selv, hvad der har været omkring med CIA, naziforbindelser i det svenske politi, alt muligt med Sydafrika. Der har været alle mulige. Så det lange svar på det korte spørgsmål. Jeg har ingen idé om det, men jeg tror, at det er som de fleste andre drab. Et tæt drab. Et drab, der opstår lige der midt i Stockholm, fordi en eller anden er der tilfældigt, og så gør han det. Kan det være Donald Trump? Det skal jeg ikke kunne sige. Det skal jeg ikke kunne sige. Så jeg ved det ikke. Nej, okay. Jeg synes, det er vigtigt. Altså, jeg er lidt skuffet, Ben, vil jeg sige, fordi jeg havde forventet, du havde et bud på det. Se, det var sådan i rejseholdet, stort set samtlige, de havde øgenavn, kan man godt kalde det, for sådan kærlig, nogle gange lidt sarkastisk. Ej, nu ved jeg, hvad der kommer. Og hvad tror I, Bent, han blev kaldt for? Det kan ikke regne ud. Jeg hed for øvrigt Arnold, fordi jeg havde nogle store muskler dengang. Og det var efter Arnold Schwarzenegger. Ja. Men Bent, han blev kaldt for oraklet, så derfor er jeg en lille smule... Altså, jeg vil jo sige, at de her fire mænd har jo ikke før arbejdet sammen, alle fire. Nogle har, som I kunne høre, de to gode herrer har i hvert fald arbejdet sammen, Kurt og Bent. Men det er jo første gang, at I står samlet på den her måde. Men det kunne være, at man skulle nedsætte jer som en slags nyt rejsehold, eller orakler, eller noget af den stil. Nej, tak. Nej, tak. Nej, tak. Ja. Jeg tror også, det ville være en dårlig idé. Vi er jo vant til at have nogen til at gøre det for os, og så tager vi jer. Nå, Louise, hun spørger, og I skal endelig række hånden op. Jeg har hørt, at det ansigtsudtryk, man har i det øjeblik, man dør, det bliver siddende. Er det rigtigt? Og det er altså åbent, hvem der har lyst til at svare på det. Hans Peter, hvor er du henne? Det er retsmediciner Hans Peter Hågen, vi kalder på. Nej, vi har jo sjældent trods alt været til stede, når folk dør, i hvert fald arbejdsmæssigt. Vi kommer ind i sagen noget efter, så det er læger og ikke engang retsmediciner, de kommer også ind noget efter. Så, og det er nok ikke engang ofte læger, så det er nok ikke lige os, der kan svare på det. Hvis. Altså jeg vil sige, de der film, jeg har jo set rigtig mange krimifilm, ligesom så mange andre, hvor man ser offeret sidde over i en stol med stiv nakke, og så med sådan nogle vidt opspillede øjne, og det kan jeg ikke huske nogensinde, jeg har set. Nej. Har I set det? Nej. Folk dør på mange måder. Jeg kan da huske, nu er jeg jo den yngste, så jeg kan huske fra, da man kom som patruljevogn rundt på forskellige steder, hvor der var en hjemmepleje, der havde konstateret, at folk sad døde i en sofa eller andet. De sidder på mange måder. Nogle sidder stille og roligt, fredeligt. Nogle har åbne øjne, og man kan godt være i tvivl, om de sover og får en lille lur. Og andre, der er det sådan helt entydigt, fordi de sidder og vælter, og man kan se, at der kommer blod ud af munden eller et eller andet. Mm. Så det er meget forskelligt. Jeg tror ikke, der er et helt entydigt svar på det. Og nu har du jo lige været med til at obducere en gris her tidligere i dag, og jeg spurgte, hvorfor hænger tungen ud af munden? Er det noget, du har været hen og staged? Det var det faktisk ikke, så den var åbenbart død med tungen ud af munden. Er der nogle spørgsmål, der er... Nu kommer I i gang, det er så godt. Så ser vi. Jamen, jeg har faktisk to spørgsmål. Det er okay. Den ene, og det er ikke, fordi jeg er ude efter tip, men... Det var bare sådan, om der er noget, I stødt på, hvor I tænkte, okay, det var alligevel et godt mor, altså sådan et perfekt mor.
Skal vi starte med det, eller skal vi lige høre det næste? Ja, den anden, det er så bare, om der også har været nogle gange, hvor I er blevet overrasket, hvor I troede en ting, og så var det lige pludselig noget andet, altså hvor der måske er nogen, der har snydt jer, eller sådan fået det til at ligne noget, og så er det noget andet. Ja, gode spørgsmål, men det er lidt åbent, hvem det skal svare. Vil du ikke tage det perfekte? Jo, du skal jeg tage det perfekte? Jo, men altså, når vi udholder foredrag, så det sker hver gang, så kommer der nogen hen og spørger, hvordan begår man det perfekte mord? Og hvis det er sådan, de visker sådan, hvordan gør man? Så beder jeg altid om deres CPR-nummer. Men vi har mange år. Det er meget simpelt for øvrigt. Det hele det handler om at skaffe sig af med livet. Hvis man gør det, så er det meget, meget sjældent, at der bliver igangsat en efterforskning. Det er kun, når det er børn eller helt unge mennesker, eller der er en konkret mistanke, eller så skal der helst et lig på bordet. Så grav dybt nok, vil jeg sige, hvis jeg skal komme med et godt råd, så reven ikke kommer, så plejer det at lykkes. Og det andet spørgsmål, det gik måske lidt på, om vi har taget fejl, eller vi bliver overrasket, eller et eller andet. Det, som jeg lige kommer i tanke om nu, det var en sag, som ligger mange år tilbage, og vi er i København selvfølgelig, fordi det er det eneste, jeg har været. Vi er på Vesterbro, og der bliver fundet en mand død i en lejlighed, sådan i noget misbrugsmiljø, og ret hurtigt i efterforskningen, så pegede det i retning af, at det var en fyr, der hed Ole, som var en kammerat til den afdøde, og vi gik i gang med at køre mod Ole. Vi efterforskede imod ham, vi fik også fat i ham, vi fik ham anholdt, og vi var helt overbevist om, at det var ham, og han blev sigtet, og han blev fremstillet i grundlovsforhøren ved varetægtsfængslet, og så gik der 3 dage, så fandt vi ud af, at det var den forkerte Ole. Men så hentede vi bare den rigtige Ole, og så lukkede vi ham, den første Ole, ud. Men det viser bare selvfølgelig, har vi også undervejs i nogle tilfælde taget fejl. Mm. Ja. Der er et spørgsmål mere her. Ja, hej. Jeg kunne godt tænke mig at vide egentlig, når I sådan kommer ud på sådan et gerningssted som det første, er der så sådan en skratbog, I ligesom kører efter, eller er der sådan en overordnet plan, eller hvordan griber I det an? Den tager Jens. Det ligger jo op af, at der lige nu her fra i år er lavet en ny manual for, hvordan man skal tilgå drabsager. Og det skyldes jo, at der indimellem har været nogle sager, hvor man måske ikke har gjort det, sådan som man i bagklodskabens klareskær kunne se, at man skulle. Men standard er jo ens på et sted, der har været et alvorligt røveri og et drab og andet. Altså man tilgår gerningsstedet forsigtigt. Man går i gang med at lave de kriminaltekniske undersøgelser, der er nødvendigt, indtil man kan komme ind til den dræbte. Så får man en retsmediciner frem, inden man ødelægger flere spor på stedet. Så sikrer man spor på den dræbte sammen med kriminalteknikerne. Så gennemfører man obduktionen sammen med retsmedicineren, så får den afdøde kørt væk. Og så laver man jo efterforskningen færdig omkring spor og ting og sager på gerningsstedet. Og samtidig med, at man går i gang med at lave en masse forhøringer i området omkring det, tale med folk, der har set og hørt noget, man sætter nogle efterforskere til at undersøge, hvis man ved, hvem den dræbte er, personer omkring dem osv. Det er sådan en helt palette af ting og sager, man gør som standard. Og i dag er der så kommet en hel masse andre ting til, man skal huske at sikre videoovervågning for de forskellige steder, hvor det er muligt. Og det er jo der, det nogle gange går galt, at man måske ikke får sikret videoovervågningen langt nok ude. Jeg tænker, at nogen har sat sig lidt ind i Emilie Meng-sagen. Nogen, det er så noget af det, de bliver kritiseret for der. Men det er jo sådan lidt bagklodskabsklare eller ting, fordi man skal jo finde ud af, hvornår er det, vi har samlet, hvornår det er nok, eller hvornår er det ikke nok. Og det skal man jo nå at finde ud af, inden de ting bliver slettet, altså eksempelvis videoting, som folk skal opbevare i 30 dage. Hvis ikke man har samlet det inden 30 dage, så kan man risikere det slettet. Telehistorik er det lidt anderledes med, der har teleselskaber en forpligtelse til at opbevare det længere, men det er også nogle af de ting, man gør. Så der er sådan en helt lang række ting, man gør standardmæssigt. Og så kommer det jo lidt an på, om det er drab, hvor vi har sådan standarddrab, hvor vi i princippet har relativt god tid, eller det er en terrorsag eller andet, hvor vi arbejder om kap med tiden for at skulle forhindre forbrydelsen, inden nummer 2 drab eller hændelse sker. Et standarddrab. Ja. Og hvis I vil vide lidt mere om det, hvordan man griber sådan en drabsag an, så kom I igen ved samme tid i morgen kl. 14.30, så fortæller jeg om drabet på den norske stewardesse. Det er 14.45, tror jeg nok. Jamen, vi skal komme i god tid, for der er optaget. Nå, ja. Det er noget af det. Kig på det. Ja. Jeg tager lige et her, inden vi tager et fra salen. Må jeg gerne fordi bare lige knytte 2? Ja, det må 2. du gerne, selvfølgelig. Ja, altså omkring det der med, hvordan man griber det an. I rejseholdet, der havde vi faktisk et nedskrevet drabskoncept, kaldte vi det for. Altså hvor man fra
vi ydede jo assistance til, dengang der var 54 politikreds, til de her små politikreds. Og når de ringede allerede fra det øjeblik, hvor der var en kriminalinspektør, der ringede og bad om assistance, så gik vi i gang med at instruere ham om. Og det var sådan noget som det, du er inde på, Jens, nemlig med at sikre video, sikre affaldsstativer, eller ikke stativer, men affaldsbøtter i hele nærområdet, fordi vi ved, at gerningsmænd for eksempel, de har det med at smide blodet tøj og gerningsvåben i sådan noget, på vej væk fra gerningsstedet, og en hel masse andre ting. Så det var sådan et koncept, som fyldte omkring tre sider, som løbende blev opdateret. Ja, og Bent vil også gerne lige knytte en kommentar. Det er kun fordi, at det er jo rigtigt også med det nye drabskoncept og manualer og standarder, og også alt det Kurt siger, der er en hel masse ting, som man skal gøre, for at være sikker på, at man tilgår en drabsag rigtigt. Men hvis man skal smide lidt malurt i bæger, så kan man jo sige, at der, hvor problemet jo nogle gange er, det er at få klassificeret dødsfald rigtigt. Mm. Altså, at vi ved, at der står med et drab. Og der har vi jo måske en udfordring i Danmark, eller et lille mørketal, fordi der er jo, som I måske ved, kun fire måder at dø på. Det er naturlig død, og det er ulykke, og det er drab, og det er selvmord. Det er de eneste fire måder, man kan dø på. Og hvis politiet får klassificeret et dødsfald forkert, så det ikke lander i rubrikken drab, så er der nogle ting, man ikke går i gang med. Og de farer, der ligger der, det kan fx være, I kan huske i København med ham med seriemorderen ude for Østerbro, som når at slå tre ældre mennesker ihjel, inden man finder ud af, at det er en drabsag. Fordi ja, det var før min tid. Det var efter din tid. Og efter Jens' tid. Og det er også efter min tid. I kan godt høre, at københavnerne, de skal ikke have nyde noget med den her. Men det er jo det, der, det er faktisk en udfordring i dag, for det kan også være et drab, der er kamufleret som et selvmord osv., og en forsvindingssag, som vi har haft mange af, folk, der går hjemmefra i nedtrykt tilstand, og så er det et kamufleret drab. Vi så det med præsten fra Nordsjælland, ham Thomas Gotthard, som i scene sætter sin kones forsvinden, og slap heldigvis ikke afsted med at slippe fri for straf. Men der med bedømmelsen og klassificering af drab, eller af dødsfald, det er super, super vigtigt. Og derfor er det så vigtigt med retsmedicinerne, kriminalteknikerne og erfarne folk og de ligsyn, der skal gøres, for at man kan se, skal vi videre af drabsvejen, eller er det bare et mystisk dødsfald? Ja, ja. Og man, det kan man læse meget mere om i blandt andet Bent Hisærs bog. Og i øvrigt, de der bøger, ikke, det er nogle af de mest læste ude i fængslerne. Nu står vi i et fængsel, men også inde bag de lukkede døre. Jeg tror, det er fordi, at man måske lige kan få et godt råd hister her. Er der et spørgsmål herovre? Ja. Det var nu, I jo alle sammen pensioneret. Der sker et drab, det er på forsiden af BT. Hvad sker der inde i jer? Begynder I at opklare det med det samme? Ringe til gamle kollegaer og ringe sammen? Hvem er det til? Nu? Hvem skal svare? Jeg kan starte med at sige, at jeg gør i hvert fald ikke. Er der ingen af os, der gør? Nej, det gør vi ikke. Nej. Det bruger vi ikke i Danmark, men altså, jeg ved ikke, der er sådan en lidt mærkelig kultur på det område her. Altså, man har den grundholdning i dansk politi, at når man bliver pensioneret, så på samme tidspunkt, så bliver hele harddisken slettet. Det forventer man. Så der har været, indimellem så hører man nogle sådan nogle bemærkninger om, at det der med, at man går og kloger sig, efter man er blevet pensioneret, det synes man ikke er i orden. Så, jeg ringer heller ikke til nogen, der er mange, der ringer til mig. Hvad siger du, Jens? Og jeg har det sådan, jeg er ansat på TV2 News som deres krimiekspert, og det vil sige, jeg kommer jo indimellem ind i nogle af de her større drabsager, der kører ind ud, og bliver spurgt om ting, men jeg forsøger heller ikke at opklare det. Jeg forsøger at forklare, hvad er det, politiet gør nu, og hvorfor gør man sådan og sådan. Og det er den tilgang, jeg har til det. Og selvfølgelig bliver jeg nysgerrig og kan på journalisternes spørgsmål guide i nogle tankemæssige retninger om, hvorfor politiet har gjort det ene eller det andet eller det tredje, men jeg sidder ikke og begynder at gætte på, hvem der er gerningsmænd eller andet. Og der var du, det er der har styr på, hvem? Jeg kan se tre hænder. Ja, men fire. Det er dejligt, men jeg tror nok, at Allan har styr på det. Ja. Hej. Hej. Jeg har haft den fornøjelse at høre Bent og Ove og Kurt nogle gange efterhånden. Jeg stalker. Jeg ved det. Som vi kan høre her. Undskyld. Hej. Det var en joke. Og vi kan jo høre, der er masser af latter, når I er på scenen. Og I er jo tre onkler, man kunne sidde og drikke en øl med og hygge sig med. Men I har jo oplevet grimme, grimme ting. Og uden at genere jeres fødselsår. Jeg tænker ikke, at da I starter inden for alt det her, at der er krisehjælp og psykologhjælp. Hvordan har I bearbejdet alt det, I har set? Ja, den kan jeg godt i hvert fald tage lidt af. Altså det, når man sådan kommer lidt op i årene, når man har prøvet det nogle gange, så bliver det også lidt rutine.
Og det handler jo om, at man måske har den der lidt usynlige brynje på, således at man ikke lader sig påvirke af det. Og samtidig er det jo sådan, at der er mange af mine kolleger, der ikke kunne have det job, som vi har haft, så skulle de bare lave noget andet. Men jeg vil gerne give jer et eksempel på det der med krisehjælp eller psykologhjælp og sådan noget. Helt tilbage, og nu er vi langt tilbage. I 1972, der blev jeg ansat i Københavns Politi. Og efter 3 måneder på et skoleophold, så kom jeg ud på Station Amager og kørte patrulje. Og jeg kan huske en nattestund, hvor jeg kørte med 2 ældre kolleger. Jeg sad på bagsædet. Der blev vi sendt ned til Islands Brygge, hvor der var ild i en båd. Normalt er det jo sådan, at når der er ildebrand, så kommer brandvæsenet altid først. Men lige præcis ved den lejlighed, der kom vi først. Jeg var helt ny, ung mand, 21 år gammel. Den der brændende båd, og det billede, jeg har fra den gang, og det er jo snart, I må selv regne ud, om det er 50 eller 60 år siden, det er i hvert fald lang tid siden. Det er noget, der har printet sig ind i mig, nemlig, det var sådan, der var sådan 2 koøjer på den der båd, og ved begge koøjer, der var der menneskehænder, der klappede på ruderne, og man kunne høre de her skrig derinde, og det varede sådan cirka 20 sekunder, så holdt begge dele op. Det var en lidt hård start for den unge mand over for Jylland. Men de der 2, så var vi færdige, og brandvæsenet kom, og de der 2 lige, de var der selvfølgelig, men så blev jeg bare kørt ind bag patruljevognen, knægt, og så fik en lille snuder ind og få en kop kaffe og lige snakke lidt om det. Og så var det den psykologbehandling, man fik dengang. Det har ændret sig væsentligt, heldigvis vil jeg sige, for der er ingen tvivl om, at jeg havde nok haft gavn af lige at vente med en psykolog. Det er da helt sikkert. Det er vi rigtig enige. Ja, Ben, du vil gerne klare. Nej, men jeg vil bare sige, selvfølgelig er rigtigt, hvad Ove siger. Det gjorde man, det var en anden tid, som man hører på så mange andre områder i dag. Og i dag har politiet et helt andet setup. Ikke bare, hvis man har oplevet sådan nogle tjubang, blå blink, men folk efterforsker, der sidder lang tid med at efterforske børneporno på nettet. Jeg har haft sådan nogle medarbejdere, og har nogle gange uforvarende kommet ind på deres kontor, hvor de har siddet og så kigget på den her skærm. Og man går jo fuldstændig i baglås, når man ser, hvad der sker med ganske små børn. Og sådan nogle efterforskere, man kan godt sige, når de kommer hjem, jamen de har ikke oplevet noget tjubang ud i den rigtige verden med blod, men jeg kan love jer for, at de har brug for supervision og den slags. Jeg havde tilsvarende start. Den dag jeg blev fastansat i politiet, 1. april 1977, kørte patrulje, der blev taget som gidsel af en mand med en pistol og blev holdt som gidsel i 40 minutter op i en kiosk på Jagtvej i København. Det var meget dramatisk. København blev spærret ved Jagtvej og Tagensvej og Tjubank, og der blev afgivet skud, og endelig kom jeg fri. Og da jeg kom ind på stationen, så sagde vagthaven, hvor fanden har du været? Der ligger andre opgaver. Og vi talte aldrig mere om det. Vi drak nogle bajer, og nogle gange drak vi nok for mange bajer, når vi løste det på den måde der. Tal for dig selv. Ja, tal for mig selv, ja. Men det var simpelthen en tid så langt tilbage, så man, når man ser det med nutidens øjne, så kan man jo tænke, hvordan kan det være, at man ikke var bedre til sådan noget dengang? Men det var man bare ikke. Men fordi at man skal hente en kat ned fra et træ, så behøver man altså ikke at få psykologhjælp bagefter. Nej, det er godt. Men, ja, altså, du er ikke nogen stor dyreven, Ove, kan jeg høre. Fordi det. Ja, et supplement. Oves historie viser netop, at dem, der har det der første indtryk, altså de unge, ofte beredskabskollegaer, der kommer frem til stedet, det er dem, der ser tingene, når de er stærkt traumatiseret. Vi, os selv og vores efterforskere, der ved vi jo næsten altid, hvad vi kommer ud til. Det kan selvfølgelig være slemt nok i sig selv, at der ligger en familie og døde, og det slemme er virkelig, at der står billeder på reolen, hvor de er levende, og nu ligger der en masse blod, og det er hjertet. Men vi ved, hvad vi kommer ud til, hvor de unge ordenskollegaer, der kommer ud, og som Ove gjorde det her første vogn på Gernefeldt, det er jo dem, der får chokket. Jeg har selv haft et par af de der rigtig grimme sager, hvor far slår kone og 2 eller 3 børn ihjel osv. De ordenskollegaer, der kommer ned og ikke ved, hvad de kommer ned til, de har hørt, der er larm eller husspektakler eller andet, og kommer ind og finder en hel familie slået ihjel. De har jo selvfølgelig rigtig, rigtig meget brug for hjælp. Og det er jo noget helt andet for de efterforskere og de retsmediciner og kriminalteknikere, der kommer ned. De kommer i et eller andet omfang ned til noget, de ved, hvad er. Det er slemt, men det er bare ikke chokket. Og der tror jeg, er en væsentlig forskel i den håndtering, der skal til. Men jeg ved også, at for de unge beredskabskollegaer er det rigtig vigtigt, at vi som efterforskere deltager i de psykologiske debriefinger, der bliver holdt i dag. Fordi når de så kører hjem fra opgaven, når de har fundet det her, så spærrer de det jo af, og så ringer de efter os, så kommer vi, så står de ude for i et antal timer og bliver afløst, og så kommer de hjem. Næste dag ved de ikke, hvad der er sket. De kender ikke op og ned på sagen, så de er rigtig glade for, når vi så sammen har nogle psykologiske debriefinger og taler hændelsen igennem. Og det er man blevet meget, meget bedre til i dag, end man var dengang for det, som det Ove nævner. Vi skal nå nogle flere spørgsmål. Jeg kan godt fornemme det. Lige omkring det der med,
Jeg tror, der lå sådan implicit i det spørgsmål, om vi har taget skade af det, altså arbejde. Åh, det kan godt være. Nej, nej, nej. Jo, lidt. Og ja, det har vi. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg er meget interesseret i mennesker med psykopatiske træk, altså, og selvfølgelig mennesker, som har slået nogen ihjel, det er jo dem, jeg har løbet ind i. Så det taler jeg meget om, når jeg er ude og holde foredrag, og der bliver jeg også stillet det spørgsmål, altså, har du alle de forfærdelige ting, du har set, har du ikke et eller andet, altså, det må påvirke dig på en eller anden måde. Og så siger jeg hver gang, nej, det synes jeg ikke, det har. Det synes jeg ikke, det har. Og så er der altså nogle kvikke hoveder, der stort set hver gang siger, er du sikker på, at du ikke selv er psykopat? Ja. Det kan jeg jo ikke afvise, men jeg tror det. Jeg tror det bestemt ikke. Jeg kan jo spørge min kone. Ja, det kunne vi. Eller dine kolleger, som kender dig godt. Ja. Men det er han ikke, bare roligt. Det er han ikke. Han er så rar og følsom. Ja. Han er den type, der sidder og tuller, ja, når han ser vild med dans. Ja, det gør jeg. Men det er, fordi han er ked, at han ikke selv er med, jo. Det må vi lige få arrangeret. Det er Allan derovre, der har styr på, hvem der har rækt hånden op. Der er altså også nogle hænder hernede. Ja. Hej. Det var meget højt. Jamen, nu sagde du godt nok lige, Kurt, at når man går på pension, så bliver det hele slettet sådan, ja. Men mit spørgsmål her. Det er. Ja, undskyld. Ja. Men er der sådan en eller anden sag uopklaret, eller sådan et eller andet, der nærer jer den dag i dag stadigvæk, som I ikke altså, fik nailet dengang? Eller, altså, er der sådan et eller andet, der stadigvæk dukker op en gang imellem, hvor I lige tænker, der var den, eller det, ja, altså, det, den er sådan lidt åben? Det som medierne de elsker at kalde for sager, der nærer. Og jeg må bare sige, det har jeg ikke. Det, der har været skrækscenariet for mig, det har været, hvis man har efterforsket et drab, og det ikke er lykkedes altså at opklare det, og der så måske går et år eller to, og så slår gerningsmanden til igen. Og så viser det sig, at man har kvaret sig undervejs i efterforskningen, altså man har begået fejl. Det vil jeg have det rigtig, rigtig dårligt med. Og Bent og jeg, vi kender begge til en sag, altså Joachim-sagen fra 1986 nede i Randers, hvor en 6-årig dreng han bliver myrdet. Og den kan vi ikke opklare, mens jeg er derovre. Bent var der ikke i den indledende fase, men nogle år efter, så overfalder han nogle piger til en byfest. Der sker ikke noget med dem, men han bliver anholdt, og han bliver varetægtsfængslet. Under den her varetægtsfængsling, der tilstår han så, at det er ham, der har slået Joachim ihjel. Men havde han nu slået de to piger ihjel, eller den ene af dem ihjel, det ville jeg have det forfærdeligt med, fordi jeg har faktisk siddet med den mistænkte under selve drabsefterforskningen en hel dag. Jeg kunne bare ikke få skovlen under ham. Det ville jeg, selvom man ville sige, Kurt, det kan du jo ikke gøre for, og vi havde jo ikke noget at slå ham i hovedet med. Jeg tror faktisk, jeg ville have det rigtig skidt med det, hvis det var sket. Og det er også derfor, når en gang imellem en sag bliver opklaret efter at have været uopklaret nogle år, så er det første, man jo kigger på, det er jo det, som Kurt siger, hold da kæft, kvejede vi os dengang. Jeg kan huske en sag, som vi også arbejdede med, Banegårdssagen for Aalborg, en kvinde, der bliver myrdet på et banegårdstoilet, også tilbage i 80'erne. Den var uopklaret i 13 år, og jeg var så blevet drabschef i Rejsehold, da en mand tilstår i 1997, 13 år efter det var begået i 84. Og der har været 12 falske tilståelser inden da i den sag. Og så troede man jo ligesom den her nye tilståelse, det var måske også en falsk tilståelse. Jeg blev ringet op af en af mine medarbejdere, Poul Andersen, en god mand, som var i Aalborg i en anden sag. Og han går lige ned og snakker med ham, og så ringer han til mig og siger, jeg tror lige, du skal komme op, Bent. For jeg tror sgu, den er god nok. Og det første, man gør, det er at sige, vi går ned i den gamle sag, som vi jo kender rigtig godt, Rejseholdet. Har vi kvejet os? Havde vi ham? Og så smutte han, som nu Kurt fortæller om i Joachim-sagen. Det havde vi så ikke i det her tilfælde, fordi vi aldrig hørt om ham, set ham, og han var slet ikke nævnt i sagen. Og det var så den rigtige mand, og han fik så en dom. Men det andet spørgsmål, det der med sager, der nærer, nej, heller ikke. Jeg siger bare, at der kan være noget fagligt. Jeg har også et par stykker andre, men jeg har en uopklaret drabssag, som jeg ikke kan kaste skyld på andre. Jeg var selv drabschef, jeg var efterforskningsleder på Bornholm, jeg tog dygtige folk med over. Og vi kom med hovmod, hvor svært er det lige her, en klippeø midt i Østersøen, hvor alle kender andet, den har vi da opklaret. Og det var i 97, så den dag i dag har vi ingen anelse om, hvem det er. Vi har fuldstændig sikre DNA-profiler af gerningsmanden, vi har psykologisk profil, vi har vidner. Vi ved alt om den sag. Vi ved alt om den sag. Men her, tusinder af DNA-prøver senere mod alle mulige mænd, så har vi ingen ansom, hvem der gerningsmand. Ja, du kunne da lige ringe til København. Ja, det. Gud, jeg vil så lige sige, de gange vi har gjort det, det fik vi ikke noget ud af. Så det tror jeg så ikke. Men jeg siger, og det er jo mere den faglige, ikke fordi det liv er mere værd end andre. Et liv er et liv, og drab er et drab. Ja, der er flere gode spørgsmål.
Men jeg siger bare, når den faglige siger, den burde have været opklaret, og så den ikke er der. Det nager jeg selvfølgelig. Ja. Der er et spørgsmål her, ja. Tak. Jeg tænker på, at der er jo nogle sager, som får en del mere større mediedækning end andre. Nu tænker jeg selv på den frygtelige sag med den unge pige Mia, som mistede livet her sidste år. At for offentligheden, de oplysninger, der bliver delt, kan det virke meget, ikke ulogisk, men så er det sjovt, at det først er sådan et år efter, at der ligesom kommer et skub i tingene, når for offentligheden man tænker, så er der nok beviser, væk med svinet. Men jeg kunne godt tænke mig at vide sådan et helt år på noget, som kan virke klokkeklart for civile. Hvad er det, der sker på sådan et helt år, som altså, der skal samles af ekstra ting? Altså efterforskningsmæssigt, tænker du på? Ja, altså Jens, I gemte der nogle detaljer i ubådssagen, kan man sige. Ja, og det år er jo delt op i lidt forskellige opgaver. Altså der er jo nogle efterforskere, der har hændelsen i starten, og i starten bliver de jo om rigtig meget hjælp og får det heldigvis i den konkrete sag fra offentligheden. Og så løber man jo det op og får opklaret sagen og får anholdt de to, og det bliver så reduceret til en, når man finder ud af, at den ene ikke har noget med det at gøre, og så bliver der rejst tiltale. Men den efterforskning, der ligger, det er jo en standard efterforskning igen, hvor man har samlet en masse spor ind, som så bliver sendt ind til analyser, og nogle af de analyser, der får du først svar på 3, 4, 5 måneder efter. Og så skal du jo på baggrund af en hel masse vidneafhøringer, så skal du læse det hele igennem, og så skal der nogen, der skal genafhøres, fordi at der er divergenser i nogle af forskellige afhøringer. Og det er ret vigtigt at få lagt tidsfaktorer fast i forhold til, hvornår gør man hvad, og hvordan og hvorledes, og er man 100% sikker på, at gerningsmanden har kørt alene, og alle de her ting. Så begynder anklagemyndigheden at komme ind over, og på et tidspunkt så afleverer vi den som efterforskere til anklagemyndigheden, der så måske har nogle supplerende spørgsmål til os som efterforskere, men de skal jo læse sig godt op i det, og de skal lave et ekstrakt, fordi alle politiets måske 5 eller 10.000 rapporter bliver ikke brugt i retten. Det er måske 2.500 af dem, som anklageren vælger, der skal frem. De skal laves til ekstrakter, og de skal deles med forsvaret. Forsvaren har nogle ekstra spørgsmål at stille, måske til retsmedicinere, som skal kloge sig. Så på den måde sender man det hele frem og tilbage et stykke tid, og så bliver sagen jo berammet, og så er der en berammelsestid i retterne. Altså, nu er der lige kommet anklageskrift i Mia-sagen, og den kommer så for retten i juni. Men politi- og anklagemyndighed havde jo været klar til at køre sagen i morgen, fordi de er jo færdige med den nu, så resten af tiden er retten. Så det er ikke sådan, at man bruger et år eller 10 måneder. Men så jeg plejer at sige, at en drabssag tager sådan typisk 6-8 måneder at efterforske. Nogle gange lidt hurtigere, og andre gange lidt længere. Ja. Det er sådan nogenlunde. Man kan jo også sige, nu var dit spørgsmål også lidt om, hvorfor kommer det ikke i medierne? Og jeg har jo været journalist i mange år, blandt andet på Ekstrabladet som kriminalreporter. Der har man nogle gange tænkt sådan, hvorfor får vi ikke nogle flere detaljer ud? Men lige præcis i den sag, i Mia-sagen, kan man jo sige, jamen der var der jo på et tidspunkt måske to mulige gerningsmænd. Man er nødt til lige at finde ud af, hvem er hvem. Og det kan man jo også godt forstå som journalist. Så derfor bliver det lidt brudstykker. Og så plejer jeg også tit at sige, at sagen skal ikke føres i medierne, den skal føres i retten. Så det er jo først, når den ligesom kommer til retten. Men, jeg tror, vi skal lige have et spørgsmål mere. Eller, er det meget bare, vigtigt? Ja, nej, jeg vil bare sige, at man kan frigive nogle oplysninger for efterforskningen, så længe det handler om at få anholdt en gerningsmand. Når vi har anholdt gerningsmanden, så kan du ikke bryde din tavshedspligt ved at fortælle noget for efterforskningen, og så er der hensynet til de anholdte. Og der er jo rigtig mange, selvom vi har hørt mange detaljer i den sag, der kommer rigtig mange flere detaljer frem i juni, når den kommer i retten, jo. Ja. Den lader vi lige ligge. Der er mange hænder. Vi har et her, ja? Ja, jeg vil bare høre, jeg har været med til at indlevere nogle ting, vi fandt i en café, sådan ret mistænkeligt. Og jeg siger, min DNA, mine fingeraftryk har helt klart været på de her ting. Hvordan udelukker I ligesom mig i den her situation? Jeg ved, mine fingeraftryk er ikke ved politiet. Hvordan stuser I uden om mig, uden at sige, okay, har I alle sammen rørt det her? Vi skal lige have jeres fingeraftryk for at udelukke det fra de her papirer. Ja. Hvad for en politikreds snakker vi om? Hvilken café? Ja, nej. Hvis jeg må spare. Altså, jeg synes, jeg løber jævnligt ind i det der spørgsmål. Sker der justitsmord i Danmark? Altså, jeg siger, nej, jeg har ikke kendskab til det, selvfølgelig. Jeg kan ikke afvise det. Det sker der jævnligt i USA. Og det er jo fordi, det er jo blandt andet fordi, at man ikke overholder de der både skrevne og uskrevne regler for, hvordan man håndterer de informationer, der er i en sag. Så jeg vil sige, sådan noget med et fingeraftryk kan jo aldrig nogensinde stå alene. DNA kan aldrig stå alene. Der skal altid nogle andre omstændigheder til, som altså for det første, at man har et motiv til det, og så skal du også have været på gerningsstedet, eller
det skal kunne anskueliggøres, at du har været i nærheden af gerningsstedet på gerningstidspunktet, og en lang række andre omstændigheder. Og vi har faktisk haft nogle få tilfælde, blandt andet med DNA, både med fingeraftryk og DNA, hvor det viser sig, at en mand, hvor DNA den slog ud på, han sad faktisk på gerningstidspunktet over i Viborg og Reste og var varetægtsfængslet. Og så måtte man ind og kigge, og så var der faktisk sket en fejl. Så man kan ikke ud, hvor der er mennesker, sker der altid fejl. Men det fingeraftryk eller DNA kan aldrig nogensinde stå alene i Danmark. Der er kun 10 minutter tilbage, og en skov er henne, det er så skønt. Og hvor er Allan henne med mikrofonen? Han står der. Han står inde i midten, ja. Så jeg tænker nogle korte svar fra jer, og nogle dejlige lange spørgsmål fra jer. Hej. Jamen, det var bare mere i forhold til, at vi i Danmark har så mange nærdrab og meget få fjerndrab. Så tænkte jeg bare, hvad er det, der gør, at rent efterforskningsmæssigt, at fjerndrab er sværere at opklare end nærdrab? Ja, det er jo næsten, jeg har nær sagt, det giver sig selv, for det er rigtigt et nærdrab eller et relationsdrab. Der kan du typisk arbejde med de klassiske motiver, og så den viden, det bagtæppe, du ved, at langt, langt de fleste gange, når mennesker slår hinanden ihjel, så sker det på grund af nogle meget tætte relationer. Derfor kigger vi jo altid på den nære familie, uanset om det er børn, og det kommer måske bag på nogen, men sådan er det jo. Jo yngre barnet er, der forsvinder eller bliver myrdet, jo mere sandsynligt er det, at forældrene eller nogen, der er tæt på, er involveret i det. Og det er derfor sådan en sag som Maddy-sagen fra Portugal, som jo også er meget kendt, der kan man se, at der har politiet jo ikke lykkes med at balancere det med forældrene, for de er blevet rasende uvenner, forældrene og politiet og sådan noget. Men lige så snart det ikke er en relation, og det er et fjerndrab, at den første gang de her to mennesker mødes, drabsmand og offer, det er den dag, hvor han står offeret ihjel. Det er den eneste relation. Så kan vi jo efterforske fra nu af til juleaften for at se, hvor er deres relation. Vi finder den aldrig, for der er ikke nogen relation. Og derfor er det en helt anden verden at begynde at kigge på noget, som Kurt og jeg har kigget meget på, gerningsmandsprofilering. Hvis ikke vi kan se, hvem der har det klassiske motiv, hvad for en type kan det så være, vi kan begynde at kigge på og indsnævre. Jeg prøver at gøre det kort. Det kan også siges, det er godt, hvis jeg lige må ganske kort, det kan siges også måske på en lidt anden måde. Du har helt ret i, at der sker jo, hvis vi tager og siger, at vi har ca. 50 drab i Danmark om året, og det ligger måske lige i underkanten, så gætter jeg på, at de 35, det er såkaldte kontaktdrab eller nærdrab. Resten, det er så fjerndrab. Og vi er færdige med de der kontaktdrab, de bliver stort set opklaret alle sammen uden problemer. For mit vedkommende, der var jeg jo ansat i Københavns Politis drabsafdeling fra 89 til da jeg sluttede i 2011. I den periode, der havde vi ca. 300 drab i København. Jeg havde ikke fingre i dem alle sammen, men i rigtig mange af dem. Fra den periode er der 11 sager. Læg lige mærke til det. 11 sager, der er uopklaret. De vidner også om en høj opklaringsprocent. Det er 11 sager, som jeg kender alle sammen, helt ind til huden. Og for mig at se, var det alle sammen fjerndrab. Og det, der ligger i det der, blandt andet også med fjerndrabene, det er jo, at det er jo to mennesker, der måske mødes for første gang i deres liv, og så ender det med, at den ene slår den anden ihjel. Nogle gange ligger der et kriminelt forhold forud, det vil sige, det kan være et tyveri, der går galt, røveri, der går galt, et seksuelt forhold, der går galt, osv. osv. Og hvis vi er over den der kategori, og der ikke er nogen mistanke, der er ikke nogen tekniske spor, der er ikke nogen relationer, der er ikke nogen, der ved noget, der er ikke nogen, der har hørt noget, osv. osv., så er det selvfølgelig helt indlysende, at det er de vanskeligste sager for politiet at opklare. Kan du forstå, hvorfor han ikke ringede til rejseholdet? Nej, jeg har aldrig forstået det. Fordi det var alle de her kvindemor i 89, 90 og 91, som Ove nok taler om, som i øvrigt, ja, når jeg bliver holdt for dig, jeg kan hurtigt kryde udenom, for jeg var ikke i København. Men kan man sige, at de uopklarede kvindemor, jeg hører tit, kan det have været en serie morder på fri fod, som har begået alle de drab? Jeg tror det ikke, og der er ikke noget, der tyder på det. Men alle de der konspirationsteorier kan jo dukke op, når man ikke ved det. Men det kan det jo sagtens være. Det ved man jo først den dag, at det bliver opklaret, om det er en og samme mand, der i nogle år, eller det bare var tilfældigvis, at københavnske kvinder blev ramt af drab i de år. Men hvorfor skulle vi ringe til rejseholdet? Vi er jo flere efterforskere i vores egen afdeling i København, Eva. Ja, men der, nu skal nu det, jeg skal bare lige sige, at der er noget med kvantitet og kvalitet. Ja. Så det vil jeg bare lige sige. Heller derfor. Jamen altså. Du stiller sig. Nu skal man jo ikke forveksle held og dygtighed. Ja,
Vi skal lige nå et spørgsmål mere, men I er med på, her har vi rejseholdet her. Vi har delt os op nu. Jeg stiller mig op imellem og prøver at lægge mig imellem her. Der er en her og et spørgsmål her. Hurtigt spørgsmål. Jeres holdning til et centralt DNA-register. Nu snakkede Bent om, at der var en masse spor på ham over på Bornholm. Han er aldrig blevet fundet. Men jeg og mange af dem, der sidder her, har fået taget sådan en blodprøve, et følingssyndrom, eller hvad hedder det, dengang vi blev født. Har I en holdning til det? Vil det have hjulpet jer i efterforskningen, sådan bare på tværs? Ja, det vil jeg godt rigtig gerne svare på. Ja. Jeg har helt klart en holdning til det, men det er jo en sag, der er politisk. Og det er på Dendusprøven, hele prøven, som du siger, den er taget fra sidst 70'er, snart 80'er, på alle børn, der er født i Danmark. Og det vil være meget, meget nemt at lave et fuldgyldigt DNA-register på det. Det vil være ret dyrt, men vi vil 100% sikkert få opklaret en del drabsager. Vi vil 100% sikkert få opklaret en masse voldtægtssager på den konto, men det er selvfølgelig politisk bestemt. Og jeg kan da godt forstå, at man ikke har lyst til det som udgangspunkt at lave sådan et overvågningssamfund. Men man kunne godt dele det op, sådan som sagde, for at få adgang til alle vores danskere, DNA fra det register, så skulle det være en sag, eksempelvis drabsforsøg, voldtægt, anden grov, noget, der kunne give mere end 6 års strafferamme, så havde man ikke alle de folk, der kom til at lave noget hærværk, eller stjæle en cykel, eller stjæle en bil, eller stjæle 2 mørbrabøffer fra brusen, så var de ikke i risikozonen for at ryge ud i det. Det synes jeg jo sagtens, man kunne gøre. Og I ved godt, at vores folketing er jo delt op lige sådan nede i børnehaven. Der er en rød stue og en blå stue. Ja. Den røde stue vil jo sige, at det ville være et indgreb i den personlige frihed, og den blå stue vil sige, at det er for dyrt. Så derfor bliver det aldrig noget. Det som vi alle sammen gerne vil have. Ja. Men. Så hvis spørgsmålet bliver stillet, vil et DNA-register hjælpe? Ja. Vil et overvågningskamera på hver lygtepæl hjælpe? Ja. Eller man kunne sige lidt drillende, vores fingeraftryk er jo længe færdigudviklet, når vi skal konfirmeres. Så hvorfor siger vi ikke til alle, når de er færdige med at gå til præst, eller hvad de nu gør nu om stunder, så skal de lige forbi politiet og have rullet vores fingeraftryk, for vi skal da også have jeres fingeraftryk. Jeg siger bare, man kan jo blive ved. Vil det hjælpe på opklaring? Ja, det vil det sgu. Det er da indlysende. Jo flere register, jo flere mennesker i register, jo mere vil vi da opklare. Men det er jo igen, for at gentage Jens, det er jo en meget politisk varm kartoffel. Og som Oves meget malende, der er, og jeg kan også se, når jeg holder foredrag, befolkningen er jo delt i to. Det er ligesom med straf. Nogle de siger, at det er jo rent slendrian og hotelophold at blive straffet. De skulle fandme rigtig straffet. Og andre siger, stop med alt det straf. Hjælp de her mennesker og giv dem noget hjælp og noget uddannelse. Så det er meget polariseret. Jeg kunne sagtens halvere udgifterne, fordi man kan bare nøjes med at tage det på drengene. Det er den, der laver ulykkerne. Det vidste jeg, du ville sige. Så hvis I nu... Ja, giv mig en hånd. Er I søde lige at stille jer lidt tættere sammen? Ja. Rigtigt. Der er ingen, der vil stå tæt på Kurt. Oh, lad os bare. Det er, fordi Kurt har lidt med maven. Så, Han smitter. Så når nu I om lidt... vi skal lige have et billede. Men når nu I om... Når nu I forhåbentlig alle sammen om lidt har lyst til at gå ned til Politikens forlag, hvor der er 2 af bøgerne her, hvor de 3 mænd, der står her ved siden af mig, de står og meget gerne signerer. Og Bent Især Nielsen, han er nede ved Lindhardt og Ringhof her bagefter. Og der er jeg sikker på, at der også er mulighed for at få et lille selfie eller et kys på kinden måske. Jeg ved ikke, om man vil have det her, Kurt. Men tusind tak, fordi I alle sammen kom, og tak til jer. 2 for 120. Tak. Yeah.